Så vil vi godt lige den her film ud med at forklare lidt om, hvad en hyppighedstabel er, og hvad en hyppighedsfordeling er. For man kan sige, det er cirka det samme. Så. Men vi har lavet et silleben her, og der har vi nogle observationer, altså 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. Og så har vi hyppigheden, og den varierer lidt hernede. Og det er sådan set, det er bare en hyppighedstabel, så det er egentlig ganske simpelt. Og sådan en silleben, der kan man finde rigtig mange ting. Der er for eksempel, vi kan starte med typetallet, som er den observation, som har den største hyppighed, og det kan vi jo se, at det er herover ved 44. Så vi har altså et typetal, som er 44. Så det er sådan set ganske simpelt. Så har vi noget med største og mindste værdi og variationsbredden. Og mindste værdien, det er bare den mindste observation. Så vi kan se, det er 38. Det er den mindste, og 45 er den største. Og variationsbredden, det er simpelthen bare mange tal, vi har arbejdet med. Og der har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så variationsbredden er 8. Skål for mig hernede. Variationsbredden er 8. Og så springer vi videre til middeltallet, som er gennemsnittet. Og det er simpelthen bare alle observationerne, hvad kan man sige? Altså vi tager 38 gange 3 plus 39 gange 2 plus 40 gange 2 og så videre og så videre. Så men vi har lagt tallene sammen enkeltvis her. Ja, og de er lagt sammen der, og det giver 1184, og så dividerer vi med 28, som det der det giver sammenlagt. Og det giver så 42,28. Så det er middeltallet, altså gennemsnittet. Ja. Så skal jeg med igen. Ja, så skal vi til at finde medianen, og det er det, der tager rigtig lang tid. Så skal vi til at skrive alle tallene op. Så det gør vi lige, ja. Så er vi tilbage igen, og vi har så fået skrevet alle tallene op nu. Og så når vi skal finde medianen, så er det sådan set bare at tælle ind og så finde det tal, der er i midten. Men hvis vi starter med at tælle alle tallene, så 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Vi var faktisk lidt ikke at tælle det her, fordi vi har jo hernede, så vi ved, at der er 28 tal. Og så ved vi, at midten det er 14, så vi tæller bare 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14. Så medianen, den er 43, fordi det er det tal, der ligger i midten af alle vores observationer. Ja. Så det var sådan set det. Ja, vi kan også lige hurtigt gennemgå frekvensen. Men så skal vi lige det her med medianen ud. Ja, og så er det så hyppigheden. Og det tager man den enkelte hyppighed, som 3 her, og dividerer med det samlede antal hyppigheder. Så i det her tilfælde, så er det så 3 divideret med 28, som giver det giver 0,107. Og ja, og så videre på den samme måde. Ja, så ja. Det er egentlig ganske simpelt. Ja, det var bare lige for at tage et eksempel på det hurtigt. Ja, og vi har så også en C-diagram her. Og der er valgt at vise, hvor mange der kan smile, og hvor mange der ikke kan. Og vi har spurgt 12 personer. Og derude er der så 7, der kan lide ham. Og så siger man 7 dividerer med 12 gange 100, og så har vi hvor mange procent det er. Og det er 58,33%. Og så prøver jeg så at finde ud af, hvor mange grader det er. Så tager vi 58,33 og ganger med 3,6,
Og det giver så 210 grader. Og så tegner man det ind her. Det er cirka. tager det rigtige måler. Så har vi 180 grader på den her side, så vi måler bare lige de sidste 30 grader. Skal vi se, 0 det har vi her. Og så tager vi 30 grader, det har vi her. Så er det bare Hvor mange grader? 210. Ja. Så sætter jeg bare et mærke her ved 30. Ja. Ja, 180 plus 30, det er 210. Ja. Og det er så dem, der kunne lide. Og så gør man bare på samme måde med de andre. Ja. Og så får man hurtigt overblik over, om der er flest, der kan lide smiley, eller flest, der ikke kan lide smiley. Ja, og så en lille finish. Ja. Det kunne så være at farve noget af det. Ja. Det er også, så man kan få forskel. Det er simpelthen smart. Ja. Ja. Så. Nu er lige kort omkring cirkeldiagrammet. Værsgo. Ja, så vil vi også lave et pindediagram over, hvor mange der kan lide smiley, og hvor mange der ikke kan. Og pindediagrammer det er et rigtig godt redskab, hvis man skal have nogle forskellige ting til at fremstå på forskellige måder. Fordi først så kan vi lave her med nogle, hvad kan man sige, nogle små intervaller. Eller sådan forholdsvis små. Og der kommer de til, hvis vi har først de der 5, som kunne lide smiley, det er cirka heroppe til. Og så dem, der ikke kunne lide smiley, ja, det er cirka. Og så dem, der ikke kunne lide smiley, det var 7, det er cirka her. Og sådan ting. Og det ser jo sådan rimelig lige ud. Det ser jo ud til, hvis man sådan, lad mig se på tallet, så ser det ud til, at det er sådan rimelig lige fordelt. Og så kan man så også lave den om, og så gøre sådan her. Så tegner vi op igen her. Og så kan vi lave sådan et stykke her, for at vise, at vi bare lige springer over noget af det. Og så kan vi se, at vi starter på, ja, vi siger bare, at vi starter på 5. Og så den næste, det kan være 6 og 7. Og så hvis vi tegner det op igen, så kommer det, selvom det er det samme tal, vi bruger, så kommer det til at se ud som om, at der er mange flere, eller i hvert fald en del flere, som ikke kan lide smiley nu. Så ja, det er rigtig godt til det. Og det var det om penge.